VX4. Og så har jeg... Det var Lucky. En tekst. Lucky Pix. Ja. Og det er et limited edition hans. Og det er det specielt lavet af en inde i Around the World. Skud ud til Around the World. I denne video vil vi vise nogle tricks, som vi er tæt på, og nogle tricks, som vi lige har lært for måske en uge til 2 uger siden. Ja, men lad os bare komme til videoen. Woo! lært at lave drop-in i weekenden. Ja. Og Niklas lærte også at lave drop-in i weekenden. På samme tid med mig, faktisk. Du kan så grinde helt normalt, og han lærte det fra cirka en måned siden. Nu er det så Niklas, der skal grinde, som han også lærte for 3 uger siden, og ja, nu er det hans tur. Nu vil Lukas så lave Hurricane, og det lærte han for 2 uger siden. Nu vil Niklas så gerne lave Hurricane, ligesom mig. Han lærte det så bare først i dag. Ja. Nu vil Lukas så lave TikTok, som vi kalder det. Vi ved ikke helt, hvad det hedder rigtigt. Og han lærte det for 2 uger siden. Nu vil Niklas så lave TikTok, som vi jo så kalder det. Ja, som han lærte, og han lærte det i dag, faktisk. Ja. Nu vil vi så lave de ting, vi øver os på, som vi næsten kan. Og det er Lukas, der starter med at lave 360. Ja. Vil Niklas også prøve at lave 360, 360, 360. Ja, kald det hvad I vil. Så tager vi så tail whip, som Lukas gør. Han kan næsten det. Og så, altså, ja, bare prøv. Ja, næsten. Niklas så gerne prøve at lave tail whip ligesom mig. Ja. Og nu vil Lukas så prøve at lave 180. Han prøver bare. Nu vil Niklas også prøve 180 op ad den der. Nu vil Lukas så prøve at lave barspin på flat.